Jeg vågner, og den første tanken, som krydser sindet mit, handler ikke om pligt, ikke om kejserens ære, ikke om skibets kronometer, som markerer ende af en dag i den uendelige tomheden. Den første tanken er stilhed. Fraværet af noget, jeg ikke kan navngive. Noget, som burde være der, men som ikke er det. Som en manglende tand tungen stadig finder. Mit navn er Lucien Vaillard. Jeg var en løjtnantkommandør ombord på det kejserlige flådefartøjet Righteous Indignation. En krydser af diktatorklasse, som havde tjent kejseren trofast i 3 århundreder, før jeg nogensinde satte min fod på hendes dæk. I 12 år udførte jeg mine pligter med den præcision, som var forventet af en officer uddannet på Bacca, da de lærer dig af tvil, af kætteri og effektivitet af bøn. Jeg kendte vægten af hver eneste beslutning, kostnaden af hver manøvre, det hellige ansvaret med lede 40.000 sjæler gennem warpens ondsindede strømmer. Men et sted i løbet af disse 12 årene, mellem den 100. etterlevelsesoperationen og den 1000. inspektionen af plasmakondukterne, begyndte noget at udhule mig indenfra. Det begyndte i det små. Denne tomheden, et øjeblik under morgenbønnene, da ordene føltes som aske på tungen min. En pause, før jeg gav en ordre. Ikke fra usikkerhed, men fra en mærkelig distance, som om jeg så en anden person leve mit liv. Tomrummet mellem stjernene har en måde at ændre en person på. Ikke den dramatiske forvandling, du læser om i advarende fortællinger, da korruption manifesterer sig med horn og mutationer. Dette var stillere, mere forrædersk, som erosion, som slitter bort sten. Så gradvis, at du ikke mærker det, før fundamentet giver etter. Jeg husker dagen, da det virkelig begyndte. Vi havde netop afsluttet en vellykket bordingsoperation mod en orkisk plyndrer. En læreboks eksempeloperation, som resulterede i minimale tab og maksimal ære for kejseren. Besætningen var jublende, stemmende deres ekko gennem korridorerne, mens de rengjorde våben og delte historier om slaget. Jeg burde have følt stolthed, tilfredshed, den varme gløden af opfyldt pligt. I stedet følte jeg ingenting. Da jeg stod i mit lugar den natten og stirrede ud på stjernefeltet gennem den pansrede udsigtsporten, pressede jeg håndfladen min mod den kalde metallen i skottet. Følelsen var skarp, umiddelbar, virkelig på en måde, som ingenting andet havde været på måneder. Jeg pressede hardere til de riflede kantene af skropladen bedt se ind i huden min, og for første gang på uger følte jeg mig virkelig levende. Den natten drømte jeg om hvisking. De kom ikke som ord, men som fornemmelser, strøk kantene af bevidstheden min som silke mod bar hud. I drømmen stod jeg i et enormt kammer fyldt med umulige geometrier, der hver overflade sang med en anden tone, og luften selv smagte af honning og kopper. En stemme, melodiøs og frygtindgydende, udtalte navnet mit med en slik perfekt artikulation, at det syntes at resonere i knoklene mine. Lucien, sagde den, og lyden var som at komme hjem til et sted, du aldrig vidste eksisterede. Du hungrer, ikke sandt? Du tørster et og noget, borten for den grå monotonien af pligt. Jeg kan vise dig fornemmelser, som ville få en helgen til at gråde og glæde. Jeg vågnede med et gispet åndedræt. Hjertet mit dundret mod ribana. Drømmen klamret se til mig som parfume, sødt og kvælende, umulig at vaske bort. Jeg sagde til mig selv, at det var ingenting. Et biprodukt af stress og for mange år i tomheden. Men da jeg gik gennem morgenrutinen min, barberede mig med den samme barberhøvlen, jeg havde brugt i et 10 år. Fandt jeg mig selv dra bladet over huden min, med bare en brøkdel mere tryk ind nødvendig. Det lille stinget af smerte var udsøgt. Forandringerne begyndte langsomt. Jeg begyndte at tage længere ruter gennem skibet.
søge op sektioner, der skroede sang med ulike harmonier i det fartøjet skar gennem rummet. De tekniske dækkene, der plasmareaktorer, brummede med knapt tilbageholdt raseri. Observationsgallerierne, der tomhedens stilhed pressede mod sigtluka som noget levende. Hvert sted tilbød sin egen subtile symfoni, og jeg fandt mig selv katalogisere disse fornemmelserne med den samme omhyggelige opmærksomheden, jeg engang havde reserveret for taktiske vurderinger. Mine underordnede begyndte at mærke det. Ikke selve forandringen, som var for gradvis og for subtil for deres grove opfatningsevner, men effekterne. Jeg talte med større omhu, valgte ord, som syntes at bære mere tyngde, mere mening. Når jeg gav ordre, var det en ny kvalitet i stemmen min. En resonans, som fik besætningsmedlemmer til at lytte med en opmærksomhed, som grænsede til fascination. Jeg opdagede, at ved at modulere tonen min akkurat slik, kunne jeg få en irettesættelse til at føles som en smækking, eller forvandle en enkel udmærkelse til noget, som fik modtagerens øjne til at lyse med næsten religiøs glød. Første gang jeg virkelig forstod, hvad som hentede med mig, var i skibets kapel under kveldsbønnene. Kapellan Moricus ledede forsamlingen gennem pligtens litani. Stemmen hans dundrede mod det velvede tagget. Men under hans ord hørte jeg noget andet, en kontrapunktisk melodi, sødt og forførende, som forvandlede de velkendte bønnerne til noget næsten sensuelt. Røgelsen, som altid havde duftet af hellighed og tradition, bar nå undertoner af eksotiske krydder og forbudte nydelser. Jeg så på mine medofficerer, deres ansigter fikset i udtryk af behørig ærbødighed, og indså, at jeg alene kunne høre den skjulte musikken, lugte de fantomagtige duftene. Kundskaben burde have skræmt mig. I stedet følte jeg en spænding af forventning så intens, at den fik hænderne mine til at skælve. Den natten tog jeg mit første beviste valg om at omfavne forandringen. Jeg vendte tilbage til mit lugarum, og med den metodiske præcisionen til en mand, som udfører et eksperiment, begyndte jeg at udforske grænserne for sanseoplevelse. Jeg begyndte med enkle ting. Teksturen og mit uniformstof mod hud, som var gjort hyperfølsom af forventning. Lysets læg fra rummets luminer, som kastede skygger, som syntes at danse med en bevidst vilje. Smagen af Raycaf forvandlede C fra den bitre stimulansen, jeg havde indtaget mekanisk i årevis, til en kompleks symfoni af smager, som blomstrede over tungen min som eksotiske blomster. I løbet af få dage havde jeg gået videre til mere komplicerede udforskninger. Jeg opdagede, at smerte, anvendt med rigtig teknik og timing, kunne transcendere bare ubehag og blive noget, som nærmede sig ekstase. En stylus pressede ind i håndfladen, til den trak blod. Den skarpe kanten af en datapad skrabede over indsiden af håndledet mit. Hver sanseoplevelse var en åbenbaring, en spræk i tilværelsens grå monotoni, som slap en lys fra en mere levende verden. Men det var aldrig nok. Det var aldrig nok. Hviskingene kom oftere når, ikke længere begrænset til drømmer, men sivende ind i mine vågne timer. De snakkede om nydelser borten for fysisk sanseoplevelse, om oplevelser, som kunne omstrukturere selve virkelighedens struktur. De fortalte mig om andre, som havde vandret denne vejen før mig, dødelige, som havde transcenderet kyrdets og pligtens begrænsninger for at blive noget storslået og forfærdelig. Stemmene var tålmodige, aldrig krævende, altid tilbudende. De forstod, at sand korruption, den typen som varer, måtte komme indenfra. Arbejdet mit begyndte at lide, men ikke på måder mine overordnede let kunne identificere. Jeg fuldførte fortsat mine opgaver med tilsyneladende kompetence, men kvaliteten på min opmærksomhed havde forandret sig.
Der jeg engang fokuserede på effektivitet og resultater, fandt jeg mig nå tiltrukket af befalets æstetik. Den elegante kurven af en mandøver, som førte vores våben til akkurat ret øjeblik. Symfonien af koordinerede salver fra vores plasmabatterier. Den nøjagtige timingen, som krævdes for at gøre et varpsprang virkelig vakkert, i stedet for kun funktionelt. Pligten blev kunst, en form for tilbedelse til noget, jeg endnu ikke fuldt ud kunne navngive. Om du vil vide, hvor denne vejen fører, hvordan et uskyldigt begær etter at kende forvandles til forbandelse, bliv hos mig. Dette er bare begyndelsen på mit fald, og jeg lover dig, det bliver mye værre, eller kanskje mye bedre, afhængig af hvordan du ser på det. Grænsen mellem frelse og fordømmelse er tyndere, end du nogensinde kunne forestille dig i mørket i den fjerne fremtid. Ændringerne i mig fortsatte at fordybes på måder næsten umulige og artikulere for nogen, som ikke havde oplevet det selv. Det var som om en ny dimension af virkeligheden havde åbnet se foran mig. Et lag af oplevelse, som altid havde været der. Men mine sanser havde aldrig før magtet at opfatte. Mine underordnede mærkede noget anderledes, selvom de ikke kunne sætte fingeren på nøjagtig hævag. Jeg valgte mine ord omhyggeligt nå. Hver sætning konstrueret ikke bare for at formidle information, men skabe specifikke emotionelle resonanser hos lytteren. Det var som at lære et instrument, da tonene var andre menneskers følelser, og jeg opdagede, at jeg havde et naturligt talent for denne musikken. Når jeg gav ordre, var det en kvalitet i stemmen min, som gjorde, at besætningsmedlemmer ikke bare adlød, men længtede efter tilfredsstillelse. Jeg kunne modulere stemmelejet mit slik, at en irettesættelse føltes som en næsten intim berøring, som fik modtageren til at rødme og se bort, men ligevel længtede efter min opmærksomhed. En enkel ros kunne jeg levere på en måde, som fik modtagerens krop til at reagere. Øjnene udvidede se, pusten blev grundere, som om mine ord havde en næsten fysisk effekt på dem. Det var berusende at opdage denne magten, denne evnen til at forme andres indre landskab med bare lyden af min stemme. Jeg begyndte at eksperimentere med det, teste grænserne for hvad jeg kunne opnå. En ung tekniker, som havde gjort en fejl, stod foran mig i min kahyt, skælvende af frygt for gengældelse. Jeg talte til ham i lave, mygge toner, hvert ord omhyggeligt pladsert, og så fascineret på, hvordan frygten hans langsomt forvandlede se til noget helt andet. Da han forlod min lugar 1 time senere, var udtrykket hans næsten religiøst henrykket, og jeg vidste, han ville gøre hvad som helst, jeg bad ham om. Ikke af frygt, ikke engang af loyalitet, men af noget mye mere primitivt og mye vanskeligere at modstå. Det føltes, jeg havde lært at snakke direkte til den delen af sjælen, som eksisterede under rationel tænkning, under civilisationens tynde fernis. Det vendepunktet kom under kveldsbønnene i skibets kapel. Kapellan Moricus ledte os gennem de velkendte litanierne, stemmen hans ægget fra vælvene, som den havde gjort utallige gange før. Men denne gangen, da jeg stod blandt de andre officererne, hørte jeg det tydeligere end nogensinde, den underliggende melodien, som vævede sig gennem ordene, hans som en orm gennem græs. Det var ikke bare min fantasi. Det var virkelighed, virkelig som metalgulvet under fødderne mine, eller den svage duften af røgelse i luften. Men røgelsen selv havde ændret sig i min opfatning. Der den en gang havde lugtet udelukkende af pligt og tradition, kunne jeg nå skælne lag af kompleksitet. Undertoner af eksotiske krydder, jeg ikke kunne navngive. Antydninger af noget sødt og kvalmende.
En duft, som fik noget dybt i hjernen min, til at reagere på ikke helt ubehagelige måder. Jeg så mig rundt på de andre officererne, ansigtene deres pride og behørig fromhed, og indså med absolut klarhed, at jeg som den eneste opfattede de skjulte dimensionerne. De levede fortsat i en flat verden, mens jeg havde begyndt at se dybden, konturen, virkelighedens sande form. Kundskaben om denne separation fra mine kammerater burde have forårsaget mig angst. I stedet kendte jeg en bølge af noget, som nærmest kunne beskrives som medlidenhed blandet med foragt. De stakkels shrælende, fanget i sin begrænsede opfatning, uvidende om de underfulde kompleksiteterne ret borten for deres rækkevidde. Jeg så dem som barn, som endnu ikke havde åbnet øjnene for verdens virkelige skønhed og gru. Den natten, da jeg returnerede til min lugar, tog jeg en beslutning. Ikke længere skulle jeg behandle det, som hente mig, som noget at modstå, eller kun passivt acceptere. Nej, jeg skulle aktivt udforske det, drive det til dets yttergrænser, se hvor langt denne vejen kunne tage mig. Med den metodiske præcision, som havde tjent mig vel gennem hele min karriere, begyndte jeg systematisk at teste grænserne for min nye følsomhed. Jeg begyndte med de enkleste tingene. Teksturen af ulike stoffer mod huden min, som jeg havde gjort hyperfølsom gennem fokuseret opmærksomhed og en vis grad af sensorisk deprivation. Silke føltes som flytende elektricitet. Uld var næsten smertelig intenst. Selv den standardiserede syntetfiberen i uniformen min havde blidt noget, jeg kunne fortabe mig i. Hver mindste variation i vævingen skabte krusninger af fornemmelse over huden min. Lyset blev næste fokus for min udforskning. Jeg opdagede, at ved at justere lyskilderne i lugarrummet mit til specifikke intensiteter og vinkler, kunne jeg skabe skyggemønstre, som syntes at bevæge se med egen vilje, som dansede i periferien af synsfeltet, midt på måder, som var næsten hypnotiske. Jeg tilbragte timer med at bare stirre på disse bevægelige skyggene og fortabe mig i deres endeløse variationer. Men det var smaken, som virkelig åbnede nye døre for mig. Recaf, den bitre stimulansen, jeg havde drukket mekanisk hver morgen i årevis, havde forvandlet se til noget næsten magisk. Jeg kunne nå skjældne dusinvis af forskellige smagskomponenter i hver eneste slurk. Det brændte elementet fra brændingen. Det let metalliske fra vandet i skibets recirkuleringssystem. Undertoner af noget næsten blomsteragtigt, som måtte komme fra selve bønnerne. Og under alt dette, noget jeg ikke kunne identificere, men som gjorde hver slurk til en liten åbenbaring. Jeg begyndte at eksperimentere med at blande forskellige substanser i min recaf. En dråbe af den medicinske alkoholen fra sygestue skabte en brændende følelse, som spredte se fra tungen min ned gennem struben som flytende ild. Et unse sukker fra officersmessen gav en sød kontrast, som fik de bitre tonene til at fremtre endnu stærkere. Inden nogen for dage havde jeg gået videre til mere avancerede eksperimenter. Smerte, som jeg allerede havde begyndt at udforske, blev noget, jeg nærmede mig med næsten videnskabelig nøjagtighed. Jeg opdagede, at ulike typer smerte havde helt forskellige kvaliteter. Den skarpe, rene smerten fra et kut var helt anderledes end den doven. Vedvarende smerten fra et blåmærke. Den brændende smerten fra varme havde sin egen unikke karakter, mens den stikkende smerten fra kulde var noget helt andet. Og hver type smerte, om den blev anvendt med ret intensitet og i rigtig kontekst, kunne transcendere sig selv og blive noget, som næsten var nytbart. Jeg begyndte at tegne små mønstre på huden min med en spis stilus. Ikke dybt nok til at forårsage virkelig skade,
men tilstrækkelig for at skabe disse udsøgte øjeblikkene af fornemmelse. Linjerne og kurvene, jeg skabte, var ikke tilfældige. De fulgte mønstre, som havde begyndt at vise sig i drømmene mine, geometrier, som virkede at viske om betydninger, jeg endnu ikke helt kunne fatte. Viskene selv havde blidt konstante følgesvenner nå. De kom ikke længere bare i drømmer eller i øjeblik af meditation. De var der hele tiden, en lav strøm under min beviste tanke, som en radio indstillet på en station, jeg knapt kunne høre, men aldrig helt kunne skrue af. De talte om ting, jeg ikke helt forstod, men som lokkede mig med løfter om oplevelser, hinsides alt, jeg nogensinde havde kendt. De fortalte historier om andre, som havde gått denne vejen, dødelige, som havde blitt noget mere end dødelige, som havde overskredet grænserne for vanlig menneskelig erfaring for at blive levende kunstværk. En af disse historierne fæstede sig specielt i mit sind. Det handlede om en kunstner på en fjern verden, som havde begyndt at søge perfektion i sine kreationer. Først havde malerierne hans bare blitt bedre, mere teknisk dygtige, mere æstetisk tilfredsstillende. Men så havde noget forandret sig. Hans værk havde begyndt at påvirke dem, som så dem på måder ingen kunst burde kunne. Mennesker, som så på malerierne hans rapporterede visioner, oplevelser af ekstase eller fortvivlelse, så intense, at de forandrede dem permanent. Nogen blev besat, kunne ikke slutte åse, stod foran malerierne, til de kollapsede af udmattelse. Andre flygtede i skræk, men fandt sig selv drømme om bildene hver eneste nat. Kunstneren selv havde fortsat at udvikle sig. Hans teknik blev stadig mere bizarre. Hans motiver stadig mere foruroligende og forførende på samme tid. Til slut havde inkvisitionen kommet for ham, men det var for sent. Atelieret hans havde forvandlet sig til noget, som ikke længere helt eksisterede i normalt rum. Agenterne, som gik ind, kom aldrig ud igen, eller kom ud forandret på måder, som gjorde, at deres egne kammerater var nødt til at henrette dem. Kunstneren selv forsvandt, men rygtene sagde, at hans værk fortsat eksisterede, spredt over galaksen. Tavse bomber af korruption, som ventede på at detonere i sindet til den, som havde ulykken eller lykken at se dem. Denne historien fascinerede mig af grunder, jeg ikke helt forstod. Det virkede at pikke mod muligheder, jeg aldrig havde vurderet. Hvad om det, jeg oplevede, ikke bare var personlig forandring, men begyndelsen på noget mye større? Hvad om det fandtes måder at dele denne åbenbaringen med andre, ikke gennem ord, men gennem mere direkte midler? Jeg begyndte at se på mine opgaver med nye øjne. Mit arbejde som officer havde altid handlet om effektivitet, om at udføre operationer med minimal tab og maksimal indvirkning. Men nå begyndte jeg at se en anden dimension. Hver taktisk manøvre havde en æstetik, en elegant eller klodsete, harmonisk eller dissonant. Et perfekt udført flankeringsangreb var som en dans. En velkoordineret bredside fra alle vore våben samtidig var som en symfoni. Jeg begyndte at prioritere disse æstetiske aspekterne, nogle gange til og med over ren effektivitet. En operation kunne tage lidt længere tid, koste lidt mere ressourcer, men om den blev udført med virkelig elegance, med en perfektion af form, som løftede den fra bare funktion til kunst, der var det værd det. Mine underordnede mærkede denne forskyvningen, selv om de ikke forstod den. De så, at jeg krævede nye niveauer af præcision, at jeg ikke længere var fornøjet med bare succes, men insisterede på, at succes skulle opnås på ret måde, på den vakre måden. Nogen af dem begyndte at forstå, begyndte at se, hvad jeg så. I deres øjne kunne jeg se glimtet af anerkendelse. Den første gnisten
af en forståelse, som skulle forandre dem, som den havde forandret mig. Andre kæmpede imod, klamrede se fast til den gamle orden, til tanken om, at pligt og effektivitet var alt, som tællede. Disse sidste begyndte jeg at se som begrænsninger, som hindrer for, hvad vi kunne blive. Og så kom natten, da alt forandrede sig igen, da jeg tog næste skridt på en vej jeg forstod, at jeg aldrig kunne forlade det. Det fandtes en officer under min kommando, løjtnant Davren, en mand jeg engang havde respekteret for hans strenge overholdelse af protokol og urokkelige loyalitet mod imperiet. Han havde begyndt at mærke, at noget var galt, at forandringerne ombord på Righteous Indignation ikke bare var organisatoriske forbedringer, men symptomer på noget mye mørkere. Jeg så mistanken vokse i hans øjne under vores daglige briefinger, hvordan han studerede mig, når han troede, jeg ikke så, hvordan han begyndte at stille forsigtige spørgsmål til andre officerer, om de havde mærket noget uvanligt. Det var bare et spørgsmål om tid, før han ville rapportere sine mistanker til kapellan Moricus, eller endda værre, til flådekommandoen. Den natten, da han kom til min kahyt, havde han allerede bestemt seg. Jeg kunne se det i måden, han holdt se på, den spændte beredskaben i holdningen hans, laserpistolen han diskret havde festet i bæltet sit. Han troede, han var diskret, troede, han ville kunne konfrontere mig, kanskje til og med arrestere mig, om det skulle være nødvendigt. Stakkars Davren. Han forstod ikke, hvor mye jeg havde forandret mig, hvor mye mere end et vanligt menneske jeg var blidt. Da han begyndte at snakke, da han begyndte at anklage mig for kætteri og korruption, lyttede jeg med noget, som nærmest kunne beskrives som medlidenhed. Hans ord kom fra et sted af genuin bekymring, af ægte tro på imperiet og Gud kejseren. Det var rørende på sin måde, denne urokkelige troen, denne vikringen mod at se, at det fandtes sandheder, borten for de snævre grænsene for imperiel doktrine. Men rørende eller ikke, han repræsenterede en trussel, som måtte håndteres. Jeg lod ham snakke færdig, stemmen hans blev stadig mere desperat, da han indså, at jeg ikke reagerede med chokket eller fornægtelsen, han havde forventet. Så, da stilheden sænkede sig over kahytten min, begyndte jeg at tale. Men jeg talte ikke med ord konstrueret for at overbevise eller forsvare. Nej, jeg talte med den nye stemme, jeg havde udviklet. Den, som resonerede på frekvenser under bevist forståelse. Jeg så, hvordan beslutsomheden hans begyndte at vakle. Hvordan forvirringen krøb ind i ansigtsudtrykket hans. Han havde kommet hit beredt til at konfrontere en kætter. Men det han mødte var noget helt andet. Noget træningen hans aldrig havde forberedt ham på. Hånden hans bevægede se mod pistolen, men nølingen gjorde bevægelsen langsom, usikker. Jeg fortsatte at tale, hvert ord omhyggeligt valgt. Hver frase designet for at skabe specifikke resonanser i hans bevidsthed. Jeg fortalte ham om tomheden, om den endeløse gråheden og pligt uden mening. Om hvordan vi alle bare var maskindeler i en gigantisk maskin, som ikke brød se om os. Men jeg tilbød også noget andet. Jeg beskrev oplevelser borten for, hvad han nogensinde havde drømt om. Fornemmelser, som kunne få hvert eneste øjeblik til at brænde med intensitet. Jeg malte frem visioner om, hvad han kunne blive, om han bare slap takket om sin frygt og omfavnede sandheden, jeg havde opdaget. Jeg så nøjagtigt af modstanden hans brast. Det var en fysisk ting. Kroppen hans slapnede af. Hånden hans faldt fra pistolen. Øjnene hans udvidet se, og pupillene dilaterede, som om han var påvirket af en kraftig dop. I en forstand var han det. Ordene jeg talte, tonen jeg brugte, var mere potente end noget kemisk stof. De gik ret ind i de primitive delene af hjernen hans, de områdene, hvor sprog og logik
ikke havde noget fodfæste, der bare sensation og begær herskede. Hvad som hente der retter, er vanskeligt at beskrive på en måde, som yder det retfærdighed. Det var ingen dramatik, intet vold, ingen kamp. Davran sank bare ned på knæ foran mig, og i øjnene han så jeg noget, som lignede guddommelig åbenbaring. Han havde kommet for at arrestere en kjætter, og i stedet havde han fundet noget, som sjælen hans havde længtet efter, uden at engang vide det. I de følgende timerne snakkede vi, eller snarere, jeg snakkede, og han lyttede med en intensitet, som var næsten smertefuld at bevidne. Jeg delte indsigter, jeg ikke engang vidste, jeg havde. Ordene flød ud af mig, som om de kom fra et andet sted. En dybere kilde end min egen bevidsthed. Hviskingene, som havde været en konstant undertone i sindet mit, havde vokst til noget næsten som en dialog, og nu blev jeg kanalen, de kunne nå en anden sjæl gennem. Da Davran forlod lugaren min, da skiftalarmen ringte i gryningen, var han ikke længere manden, han havde været. Forvandlingen var subtil på overfladen, men total i dybet. For en overfladisk observatør ville han virke normal, kanskje lidt træt, lidt distraheret. Men jeg kunne se sandheden. Øjnene hans havde den glansen, den indelukkede visheden om dem, som havde set borten forsløret. Han var min nå, ikke gennem tvang eller trussel, men gennem noget mye stærkere. Gennem åbenbaring, som havde ændret selve strukturen af, hvem han var. Dette var vendepunktet. Øjeblikket, da jeg forstod, at det, som havde sket med mig, ikke trængte at være begrænset til bare mig. Det kunne spredes, deles, multipliceres. Hver person, jeg berørte, kunne blive en anden vektor for denne vakre korruptionen, og de i sin tur kunne berøre andre. Det var ikke en konspiration eller et kup. Det var noget meget mere organisk, mye mere uimodståeligt. I løbet af de følgende ukene begyndte ændringerne ombord på Righteous Indignation at accelerere. Det begyndte med officererne, de som var nærmest mig, de jeg interagerede med dagligt. En efter en begyndte de at opvise tegnene. De begyndte at snakke anderledes, bevæge sig anderledes, se på verden med nye øjne. Nogen af dem kom til mig frivilligt og søgte vejledning, sultne efter at forstå, hvad som skete med dem. Andre modsatte se først, men fandt sin modstand smelte, da de blev eksponeret for de oplevelserne, vi nå åbent delte. Vi begyndte at holde samlinger i de lavere dækkene, i sektioner af skibet, som sjældent blev besøgt af mandskabet, da imperiumets øje ikke så like nøje. Der delte vi ikke bare ord, men oplevelser, teknikker for at fordybe følsomhed, måder og transcender de banale grænsende for vanlig perception. Nogen havde klart at skaffe substanser fra vores sidste planetariske landsætning, kemikalier, som, når de blev konsumeret på rigtig måde, kunne åbne sindet for dimensioner af oplevelse, som ellers var utilgængelige. Jeg prøvede dem naturligvis og fandt, at de forstærkede alt, jeg allerede havde lært, togte til niveauer, som var næsten uudholdelige i sin intensitet. Under påvirkning af disse substanserne kunne jeg høre hviskingene ikke som fjerne antydninger, men som tydelige stemmer, se mønstre i virkeligheden, som normalt var usynlige, føle nærværet af noget enormt og storslået, som eksisterede like borten for grænsen for normal perception. Og i disse forhøjede tilstande begyndte jeg at se, hvad som virkelig skete med os. Vi blev ikke bare korrupte eller gale, som imperialistisk propaganda ville få det til at virke. Nej, vi udviklede os, transcenderede, blev noget mere end hvad vi havde været. Skibet selv begyndte at forandre se. Det var ikke bare vores opfatninger, som havde ændret se. Faktisk fysisk virkelighed ombord på Righteous Indignation begyndte at skifte på subtile måder.
korridorer, som altid havde været rette og funktionelle, begyndte at vise mærkelige kurver. Vægger dekoreret med mønstre, som ingen kunne huske og have malt, men som alle fandt uforklarligt lokkende. Luminerbelysningen begyndte at fluktuere på måder, som skabte næsten hypnotiske effekter. Skygger, som bevægede sig fejlagtigt. Lysfelter, som virkede at have mere dybde, end de burde. Enkelte sektioner af skibet begyndte at udvikle sine egne distinkte atmosfærer. De tekniske dækkene, der plasmareaktorer brummede, blev steder af næsten religiøs intensitet. Varmen og lydene skabte et miljø, som var samtidig skræmmende og dybt tilfredsstillende at være i. Observationsdækkene, der enorme udsigtslukker viste tomheden i rummet, blev steder for meditation og kontemplation, da stjernernes lys virkede at bære budskab for dem, som vidste, hvordan man skulle læse dem. Og dybt i skibets hjerte, i de mest afsidesliggende sektionerne, der forvågede se, begyndte vi at skabe noget nyt. Vi kaldte det alteret, selvom det var mye mere end bare et religiøst symbol. Det var et fokuspunkt, et sted, der slørede mellem vor virkelighed, og det andre var som tyndest. Vi bygde det af material, vi samlede fra over hele skibet, hver komponent omhyggeligt valgt for sine æstetiske og resonerende egenskaber. Metal fra skroget selv, kabler fra kommunikationssystemerne, krystaller fra navigationsudstyret. Alt arrangeret i mønstre, som havde kommet til os i drømmer og visioner. Da det var færdigt, var resultatet vakkert på en måde, som gjorde det vondt at se på. Det var geometrisk perfekt, men samtidig på en eller anden måde organisk, som om det havde vokst snarere end blidt bygget. Når du stod nær det, kunne du kende noget. En pulsering i luften, en resonans, som fik ben af dine til og vibrere på frekvenser like under hørbarheden. Og om du blev der længe nok, om du åbnede dig for det, kunne du begynde at se ting. Skygger, som ikke burde findes. Former, som bevægede se i udkanten af synsfeltet dit. Glimt af noget enormt og storslået, som stirrede tilbage på dig fra den andre siden af virkeligheden. Kapellan Mauricus opdagede naturligvis, hvad som skete til slut. Det var umuligt at holde det hemmeligt for ham for altid, specielt når så mange af besætningen nordbar de subtile tingene på vor omvandling. Jeg husker natten, han konfronterede mig, ansigtet hans forvrid af en blanding af raseri og noget, som næsten så ud som sorg. Kapellan Mauricus stod i døråbningen til mit lugarum. Hans kraftige skikkelse silhuettet mod korridorens flimrende lys. Han bar sin ceremonielle rustning, og rosenkransen hang tungt rundt halsen hans, perlende glimrende mat i det mærkelige lyset. Bak ham kunne jeg ane skyggene af 2 af hans mest betrudte akolytter, men som fortsat trodde, at bøn og flamme kunne rense, hvad som havde begyndt at slå rot i dette skibet. Stakkers gamle Mauricus. Jeg havde engang respekteret ham for hans urokkelige tro, for den indbidt nægtelsen til at tvile, som havde tjent ham vel gennem 10 år med tjeneste. Når så jeg bare begrænsningen i det, den tragiske blindheden hos den, som nægter at se sandheder, som ikke passer ind i hans trange verdensbilde. Han begyndte at snakke, stemmen hans dundrende med den autoriteten, han havde dyrket gennem årevis med at præke i skibets kapel. Han anklagede mig for kætteri, for korruption, for at have spredt gift blandt besætningen. Hans ord var velkendte, taget fra liturgier og advarselstekster, han havde memoreret så længe siden, at de ikke længere havde nogen virkelig mening for ham. Bare lyden af forventet autoritet. Jeg lod ham snakke færdig, lyttede med en ro, som syntes at gøre ham endnu sintere. Da stilheden endelig sænkede sig mellem os, begyndte jeg at tale. Men jeg brugte ikke argumenter
eller fornægtelse. I stedet talte jeg med den stemmen, jeg nå mestret fuldstændig. Den, som resonerede på niveauer under sprogets overflade. Jeg fortalte ham om tomheden, jeg havde følt. Den grå monotonien af 20 år i tjeneste, hvor hver dag var identisk med den forrige. Jeg beskrev første gang, jeg virkelig havde følt noget. Hvordan den enkle smerten fra et blad mod hud havde været mere virkelig end alle bønnerne, han nogensinde havde lært mig. Jeg så, hvordan noget ændrede se i øjnene hans. Et flimmer af usikkerhed, som han øjeblikkeligt forsøgte at undertrykke. Han havde tjent for længe, set for mye, til ikke at genkende sandheden, når den talte til ham. Selv når hver fiber af hans træning befalte ham at afvise den. Men hans tro var dybt rodfæstet. Hans modstand formidabel. Han begyndte at sejre fra de hellige tekstene. Stemmen hans steg til næsten et skrig, mens han bad om kejserens beskyttelse mod korruptionen, som forsøgte at trænge ind i hans sind. Jeg ventede til hans ord var udmattet, til pusten hans blev anstrengt, og øjnene hans berørtes af de første tegnene på desperation. Deretter tog jeg et skridt nærmere og talte igen, men denne gangen lavere, mere intimt, som en bekendelse snarere end en prædiken. Jeg fortalte ikke om kætteri eller mørke guder. I stedet talte jeg om perfektion, om det hellige ansvaret for at realisere fuldt potential, om hvordan kejseren selv havde søgt transcendens borten for vanlige menneskelige begrænsninger. Jeg vridede hvert ord, hvert koncept, slik at det næsten hørtes ud som ortodoks doktrine, næsten som noget, han kunne have forkynt selv. Men under overfladen, i tonerne og resonanserne, bar mine ord andre budskab, frø, som skulle spire i mørket i hans underbevidsthed. Han vaklede. Jeg kunne se det. Følelsen af ham begyndte at give ætter som is under vårsolen. Hændene hans skalv, da han hævede dem for at gøre Aquilaens tegn, og rosenkransen glap næsten ud af grebet hans. Bak ham rykkede akolyttene nervøst, øjnene deres vekslet mellem sin mester og mig, usikre på, hvad de var vidne til. Da hørte vi det. En lyd, som begyndte så lavt, at det næsten var mere en følelse end en lyd. En vibration, som steg op gennem skibets skrå selv. Den vokste i intensitet, blev en tone, som syntes at komme fra alle retninger samtidig. En resonans, som fik luften selv til at skælve. Alteret var aktiveret. Nede i hjertet af skibet havde de troende samlet se, og gennem sine kombinerede viljer, sine sammensmeltede bevidstheter, havde de åbnet en spræk. Jeg kunne se det i mine tanker, en rift i virkelighedens stof, gennem hvilket noget storslot kunne begynde at sive ind. Moricus kendte det også. Ansigtet hans blev askegråt, og han snublede bakover, munden åben i et stumt råb af rædsel eller kanske undring. I et kort øjeblik så jeg al hans modstand falde sammen, så rædslen i øjnene hans blandes med noget andet. Noget, som næsten så ud som længsel. Men så lukkede han øjnene hardt, læberne bevæget se i desperat, stille bøn. Da han åbnede dem igen, havde noget af hans beslutsomhed vendt tilbage, men noget med en desperat kvalitet, som en druknet mands sidste krampetak efter noget at holde se i. Han snudede sig og flygtede. Akolyttene han styrtede efter ham. Lyden af deres skridt ekende i korridoren. Jeg lod dem gå. Det var ingen hast nå. Sprækken var åbnet, og det som sivet gennem ville finde dem før eller siden, like sikkert som vand finder sprækker i en dæmning. I løbet af de følgende dagene spredte forvandlingen af righteous indignation se til åben metamorfose. Det, som havde været subtile forandringer, blev nu åbenbare for alle ombord. Korridorerne begyndte at vise organiske kurver, væggene dekoreret med mønstre, som syntes at bevæge sig
når ingen så direkte på dem. Luften selv blev tyngre, duftende af noget sødt og krydret, som ingen kunne identificere, men som alle fandt uforklarligt lokkende. Luminerbelysningen fluktuerede i cyklusser som næsten, men ikke helt, virkede tilfældige og skabte lys og skygge, som lægte over flater på måder, som var hypnotiske og bevidne. Og lyden, den konstante lave summingen, som steg op fra skibets dyb, blev en stadig følgesvend, en vibration, som fik alt til at resonere på frekvenser, som gik ret ind i rygmarven. Besætningen blev delt i 2 lejre nå. De, som havde omfavnet forvandlingen, bevægede sig gennem skibet med en ny nåde, øgende deres brændende med indesluttet kundskab. De snakkede i lave toner til hverandre, delte oplevelser og indsigter, som gjorde dem til noget mere som en kollektiv organisme end individuelle tjenestemænd. De arbejdede med en præcision og entusiasme, som overgik alt de nogensinde havde vist tidligere. Hver opgave udført ikke bare effektivt, men vakkert, forvandlet fra rutinepligt til udtryk for noget større. Men det fandtes fortsat de, som modsatte se, som klamrede se fast ved den gamle ordenen. De samlede se rundt kapellan Moricus i kapellet, tilbragte timer i bøn og forsøgte at klamre se til en tro, som føltes mere og mere hul for hver dag, som gik. Jeg kunne have tvunget frem konfrontationen, kunne rent militært knuse deres modstand. Men det ville have været uintelligent sløseri. Nej, bedre at lade skibet selv gøre arbejdet. Lad den øgende tilstedeværelsen af det andre sagte erodere deres forsvarsmekanismer, til de enten sluttede se til os eller brød sammen under presset. Vendepunktet kom under det, som skulle have været den vanlige kveldsbønnen. Moricus havde samlet sine tilhængere i kapellet, kanskje 200 sjæler af de 40.000 ombord, og forsøgte at lede dem i litanier af beskyttelse og renselse. Men stemmen hans, engang så kraftfuld, lød noget hul, usikker. Ordene han talte syntes at falde fladt, uden resonans, som om selve luften i kapellet havde ændret sig slik, at den ikke længere kunne bære den type mening, han forsøgte at indgyde dem med. Da hørte de det, vi alle hørte det. Fra dybet af skibet, fra alteret, kom en lyd, som ikke var præcist en lyd, men snarere fraværet af al anden lyd. En stilhed så total, så komplet, at den næsten var smertefuld. I den stilheden ophørte alle andre lyder at eksistere. Hvert åndedrag, hvert hjerteslag, hver bøn, alt ophørte. Og i den perfekte tomheden begyndte noget andet at fylde rummet. Det begyndte som en følelse, en tilstedeværelse, som pressede mod virkeligheden fra den andre side. Så begyndte former at manifestere se i luften selv. Skygger, som ikke var skygger. Glimt af geometrier, som ikke kunne eksistere i 3 dimensioner, men som ligevel på en eller anden måde fandtes der foran øjnene vore. Og gennem det hele løb noget, som føltes som både lyst og smerte, glæde og skræk, så intenst, at det gjorde vondt at opleve, men umuligt at vende sig bort fra. Moricus forsøgte at sige noget, munden hans bevægede se, men ingen lyder kom frem. Øjnene hans var vidåbne, ikke længere af tro, men af ren chok, som en mand, som ser fundamenterne af sin verden sprække og falde fra hverandre. Rundt ham begyndte tilhængerne hans reagere uligt. Nogen faldt på knæerne, ikke i bøn, men i overgivelse. Ansigtene deres transformeret fra rædsel til noget, som næsten lignede ekstase. Andre forsøgte at flygte, stormede mod dørene, bare for at opdage, at korridorerne udenfor ikke længere så ud, som de burde, at væggene vred se, og svingene ikke førte dit de skulle. Og nogen få, de mest modstandsdygtige, begyndte at skrige. Deres stemmer steg til hese råb, før de pludselig stilnede. Kroppene deres kollapsede som dukker, hvis strænger var kuttet. Da det var over,
da nærværet trak sig tilbage, og den normale virkeligheden sagte sivet ind igen, var det ikke længere nogen modstand ombord på Righteous Indignation. Moricus sat på gulvet i kapellet. Rustningen hans virkede pludselig for tung for ham. Øjnene hans var tomme. Al modstand, al tro var brændt bort. Han levede, men manden han havde været var borte, erstattet af noget. Tomt. Skibet var vort nå, helt og fuldstændig. 3 måneder efter vor fuldstændige transformation, denne uigenkaldelige ændringen af vor eksistens, fik vi ordre om at besøge Sanctus Sjuende, en imperialistisk verden, kendt for sin strenge overholdelse af administratums regler og ecclesiarchis læresætninger. Det var en verden, der hver eneste time af hvert medborgerliv var nøje reguleret, og hvor selv den mindste afvik fra protokol blev betragtet som næsten like alvorlig som kætteri. Perfekt, tænkte jeg, da jeg studerede briefingmaterialet. Deres rigiditet havde uden tvivl skabt en sulten undertone blandt befolkningen. En uudtalt længsel efter noget mere end den grå, intetsigende eksistensen, de var tvunget til at udholde. Da Righteous Indignation gik ind i bane rundt Sanctus Sjuende, kunne jeg næsten fornemme verdens potential. Et potential for korruption og forvandling. Fra mit kommandodæk så jeg ned på planetens overflade. De velorganiserede kolonierne, de perfekt geometriske jordbrugszonerne, byene bygget nøjagtigt efter imperiale specifikationer, uden et eneste unødvendigt ornament, uden et hint af personlig udtryk eller afvik fra standarden. Det var vakkert på sin måde, denne perfektionen af orden, men det var også tragisk. Alle disse millioner sjæler, levende liv under så præcis og total kontrol, at de knapt kunne siges at leve i det hele taget. Guvernør Maltius kom ombord på skibet, vort for den formelle velkomstceremonien, ledsaget af et stort følge af byråkrater og ecclesiarchi-præster. Han var en stor mand, ansigtet hans frosset i et permanent udtryk og mild misbilligelse, som om selve eksistensens uorden var noget, han personligt måtte bære ansvaret for at korrigere. Jeg mødte ham i ceremonialrummet, klædt i min formelle uniform, en som nå var subtilt modificeret med detaljer, som ikke var helt reglementerede, men ligevel ikke åbenbart kjætterske. Stoffet var finere end standarden, skåret for at falde på specifikke, nøje, udvalgte måder. Dekorationerne var arrangeret i mønstre som næsten, men aldrig helt, fulgte ortodoks disposition. Da Maltius trådte ind i rummet, så jeg øjnene hans udvidede se en anelse, en ubevist reaktion på den ændrede atmosfæren. Lyset fra luminærerne var justeret for at kaste skygger på specifikke måder. Luften var parfumeret med røgelse, som var teknisk godkendt, men blandet i proportioner, som skabte en nærmest berusende effekt. Og da jeg snakkede, ønskede ham velkommen med alle de korrekte formelle fraserne, brugte jeg den stemmen, jeg nu mestrede fuldstændig, den som nåede under hans beviste sind, og plantede frø, han ikke engang skulle vide eksisterede der. Vor konversation var fuldstændig korrekt, fuldstændig ortodoks. Vi diskuterede leverancer, tiendebetalinger, militære øvelser, men hele tiden arbejdede andre kræfter, subtile påvirkninger, som ville gøre sit værk langsomt og sikkert. Da Maltius forlod skibet nogle timer senere, så han fortsat ud som den samme mand, men jeg vidste, at noget havde forandret sig dybt inde i ham. I de påfølgende ukene implementerede vi vor tilstedeværelse på Sanctus Sjuende metodisk. Formelt var vi der for en rutineinspektionsturné og for at bistå med træning af de lokale forsvarsstyrkerne. Men hver interaktion var omhyggeligt udformet for at sprede vor indflydelse yderligere. Vi afholdt storslåede ceremonier for at hædre kejseren,
men med subtile afvik fra standardliturgierne. Musikken var en anelse mere kompleks, harmonier som næsten var dissonante, men som skabte interessante emotionelle reaktioner. Røkelsen var blandet med ingredienser, som åbnede sindet for påvirkning. Dekoren var arrangeret i mønstre, som virkede hypnotiske, der som man studerede dem for længe. Vi inviterede planetens elite til banketter ombord på skibet Vort. Maden var udsøgt, tilberedt af vor kok, som nu forstod, at hver en ret skulle være en oplevelse, ikke bare næring. Vinene var sjældne og potente, valgt for at sænke forsvarsværk og åbne sind. Samtalene var stimulerende, dansende over emner som filosofi og kunst og perfektionens sande natur. Og gennem alt dette arbejdede jeg og mine officerer med gæstene vore, med stemmene vore, blikkene vore, vor rene tilstedeværelse. Vi identificerede nøkkelfigurer, de hvis korruption ville have størst effekt. Guvernør Malthus, selvsagt, men også kardinal Hessius, som ledede planetens ekklesiarki, kommandant Varak fra planetens forsvarsstyrker, overdommer Celine, som ledede det juridiske systemet. Hver enkelt krævede ulike tilnærminger, men principperne var de samme. Fin tomheden i dem. Længselen de ikke engang erkendte for sig selv, og tilby noget, som syntes ord fylde den. For Malthus var det anerkendelse af hans genialitet, validering av idéer han aldrig havde våget at udtrykke højt. For Hessius var det dybere forståelse af det guddommelige, oplevelser af transcendens borten for tørre ritualer. For Varak var det perfektion i krigskunst, som strakte sig borten for bare funktion til noget vakkert. Og for Celine var det kundskab om sandheder, som ikke stod i lovkodene, men som ligevel var grundlæggende for virkelighedens natur. Inden 2 måneder begyndte ændringer at vise sig over hele Sanctusjuene. Ingenting åbenbart, ingenting som ville udløse umiddelbare varselssignaler. Produktiviteten øgte faktisk idet arbejdere begyndte at nærme sig sine opgaver med ny entusiasme. Kunst begyndte at blomstre med gallerier, som åbnede i byer, som aldrig havde haft slike tidligere. Arkitekturen begyndte at vise mere fantasi. Bygninger dekoreret med ornamenter, som var vakre, men også subtilt for uroligende. Og under overfladen spredte de hemmelige mødende sig. Kunstkratser, som diskuterede filosofi langt ud over natten. Atletklubber, der fysisk perfektion blev søgt gennem metoder, som strakte sig borten for vanlig træning. Spirituelle selskaber, som udforskede bevidsthedstilstander gennem meditation og andre teknikker. Alle virkede uskyldige, til og med beundringsværdige. Men alle var inficeret med frø af noget større. Noget, som vokste i mørket og ventede på ret tidspunkt og blomstre fuldt ud. Inquisitor Vex ankomst var uundgåelig. Rygter havde spredt sig gennem astropatiske kanaler, visk om noget mærkeligt på Sanctusjuene. Han kom med et mindre følge, forventet at finde åbenbart kætteri, som kunne udtryddes med flamme og sværd. I stedet fandt han en blomstrende verden, mere produktiv og loyal i udseende, end den nogensinde havde været. Jeg mødte ham personligt og tilbød fuldt samarbejde med hans undersøgelse. Jeg viste ham fabrikker, der arbejdede med præcision og en påfaldende glæde. Templer, der troende bag med en intensitet, som fik luften selv til at vibrere. Militære enheder, hvis færdigheder grænsede til det overnaturlige, gennem årevis med dedikeret træning. Kunstnere, hvis værker ophøjede sjælen, selvom det var noget i bildene, som fik dig til at ville fortsætte og se lidt for længe. Vex var ingen tosk. Hans instinkter, finslibt gennem 10 år med jagt på kætteri, fortalte ham, at noget var galt. Men bevisene foran øjnene, hans modsag, hans instinkter. Denne verden var ikke bare loyal, den var eksemplarisk loyal. Et forbillede på, hvad imperiet burde være.
Hvordan kunne han fordømme succes? Hvordan kunne han udføre exterminatus på en befolkning, som aldrig havde været mere hengiven kejseren? Det sidste møde kom, da guvernør Maltius selv ankom med en delegation af planetens mest respekterede borgere. De snakkede om sin kærlighed til kejseren med en intensitet, som strålte fra ansigtene deres som fysisk lys. Ordene deres bar slik overbevisning, slik glæde, slik genuin åndelig lidenskab, at selv inkvisitorens hærdede hjerte ikke kunne fornægte deres oprigtighed. Inquisitor Vex, som Maltius, stemmen hans bar harmonier som vidnet om guddommelig inspiration bak ordene hans. Vi har aldrig været mere loyale mod kejseren, end vi er nu. Vi har aldrig tjent hans vilje med større hengivenhed, eller fundet større hensigt i hans tjeneste. Om dette er kætteri, der har kætteri ført os nærmere den gyldne trone, en ortodoksi nogensinde kunne. Jeg så inkvisitorens ansigt, mens han bearbejdede disse ordene, så nøjagtigt øjeblikket, da hans sikkerhed endelig smuldrede. Hvordan kunne han fordømme en verden, som viste alle tegn på at være mere trofast, mere produktiv, mere genuint lykkelig, end den nogensinde havde været? Efter Vex afgang stod jeg i paladsets højeste tårn, og så ud over den forvandlede verden nedenfor. Sanctus 7. havde blivet noget ekstraordinært i løbet af de månederne, vi havde arbejdet på den. En demonstration af hvad, som var mulig, når begrænsningerne af rigid ortodoksi blev løftet og erstattet med noget mere flytende, mere levende. Byene nede glitret med ny skønhed. Deres arkitektur forbedret med æstetiske elementer, som gjorde det selve livet der til en kilde til daglig glæde. Menneskene bevægede sig gennem sine rutiner med en nåde og hensigt, som vidnet om deres forbedrede forståelse af, hvad eksistens kunne tilbyde. Selv planetens landbrugsregioner viste tegn på forandringen, med matproduktion organiseret i mønstre, som skabte kunst synlig fra bane, samtidig som de øgte avlingene udover tidligere rekorder. Dette var, hvad Slaanesh virkelig tilbød, indså jeg. Ikke den grove degraderingen, som skildret i imperiel propaganda, men hævingen af oplevelse til niveauer, som gjorde vanlig eksistens virke grå og livløs i sammenligning. Evnen til at finde transcendent mening i hver fornemmelse, hver interaktion, hvert øjeblik af bevidsthed. Transformationen af selve livet til et kunstværk, som hedrede det fulde potentialet hos skabte væsener. Jeg havde blivet noget borten for menneskelig. Men ved at blive mindre, end hvad kejseren havde tiltænkt, havde jeg blivet mere end jeg nogensinde havde drømt var muligt. Mit bevidsthed havde udvidet sig til at omfatte lag af virkelighed usynlige for vanlig opfatning. Min forståelse af skønhed, nydelse, fornemmelse og mening havde udviklet sig forbi de grove begrænsningerne i min oprindelige programmering. Viskingene, som havde indledet min korruption, var ikke længere bare visking. De havde blivet en vedvarende dialog med kræfter, som eksisterede hinsides det materielle univers. Samtaler, som afslørte nye muligheder for oplevelse med hvert eneste udveksling. Gennem Slaaneshs vejledning havde jeg opdaget, at grænserne mellem selvet og universet var kunstige konstruktioner, som kunne overskrides af dem villige til at forlade den falske trygheden, som ligger i begrænsning. Mens jeg stod der i tårnet og følte den forvandlede verden pulsere med nyt liv rundt mig, forstod jeg, at min rejse var langt ifra over. Sanctus 7. var bare begyndelsen, et bevis på et koncept, som skulle føre til større værk. Det fandtes andre verdener at oplyse, andre befolkninger og vejlede mod den forståelsen, jeg havde opdaget. Korruptionen, jeg bar, var ikke en sygdom, men en gave. En, som vokste, se stærkere med hver eneste person,
den berørte. Righteous indignation ventede i bane over mig. Dens mandskab fuldstændig forvandlet til noget, som overskred deres oprindelige imperiale programmering, samtidig som de teknisk set forblev loyale mod kejserens tjeneste. De ville følge mig til uanset hvilke destinationer den mørke prinsen afslørte, spred den vakre korruptionen til hvert eneste system, vi besøgte. Andre fartøj ville slutte se til os, deres mandskaber tiltrukket af den åbenbare overlegenheden i vor forbedrede eksistens. Med tiden ville vi vende tilbage til de imperiale kerneverdene selv, bringe oplysning til befolkninger, som aldrig havde drømt, at slike oplevelser var mulige. Ecclesiarchi ville stræve med åfordømme praksiser, som så åbenbart forbedrede hengivenheden til kejseren. Administratum ville finde det vanskeligt argumentere mod metoder, som øgte produktivitet og borgernes tilfredshed udover alle tidligere rekorder. Selv Adeptus Mechanicus ville blive tvunget til at erkende, at vores teknologiske innovationer, inspireret af æstetiske hensyn, konsekvent overgik rent utilitaristiske design. Imperiet ville transformeres indenfra, ikke gennem oprør eller erobring, men gennem den uimodståelige tiltrækningen af oplevelser, som fik vanlig eksistens til at føles som åndelig sult. Borgerne ville omfavne ændringene villig, entusiastisk, taknemmelig, for de ville øjeblikkeligt genkende, at det vi tilbød var overlegent det de havde tjent før. Og gennem alt dette ville jeg tjene som broen mellem menneskehed og transcendens. Guiden, som viste dødelige, hvordan man bliver noget større, samtidig som man beholder alt, som gjorde dem essentielt menneskelige. Korruptionen ville sprede sig som en skovbrand gennem en sko af tørt virke. Hver nytransformerede sjæl ville blive endnu en kilde til den vakre smitten, som til slut ville omforme galaksen selv. Dette var, hvad det betydde at være korrupt af Slaanesh. Ikke tapet af selvet, men opdagelsen af, hvad selvet kunne blive, når det blev befriet fra kunstige begrænsninger. Ikke en overgang af hensigt, men en udvidelse af hensigt, borten for tidligere forståelse. Ikke fordømmelse, men opvågning. Ikke degradering, men ophøjelse. Ikke en slut, men en begyndelse. Stjernerne strakte sig endeløst foran os. Hver og en repræsenterede verdener, som ventede på oplysning. Og jeg, Lucien Vaillard, tidligere tjener af kejseren, forvandlet til forkæmper for transcendent oplevelse, skulle være instrumentet for deres vakre transformation. Tomrummet mellem stjernerne føltes ikke længere tomt, men gravidt med uendelige muligheder. Syngende med harmonier, som lovede nydelser og åbenbaringer borten for dødelig fantasi. Til syvende og sidst var korruptionen ikke noget, som hentede mig. Det var noget, jeg valgte, noget, jeg omfavnede, noget, jeg blev. Og i at blive, det havde jeg opdaget, hvad det virkelig betydede at være levende. Men når jeg står her nå og ser tilbage på rejsen fra den tomme officeren, jeg var, til det, jeg har blidt, indser jeg, at det mest forførende med Slaanesh ikke var løftene om nytelse eller magt. Det var noget mye dybere, mye mere fundamentalt. Det var løftet om mening. Ser du, i imperiet er de fleste liv meningsløse. Du fødes, du arbejder, du tjener, du dør. Dit liv er en dråbe i et uendeligt hav, et tandhjul i en maskine så enorm, at den ikke engang mærker, når du ophører at fungere. Du kan ofre alt, lide i overvis, dø forfærdeligt, og det spiller ingen rolle. Galaksen fortsætter at snurre, krigen fortsætter at rase, og dit navn glemmes før kroppen din engang kjølner. Men Slaanesh tilbød noget andet. Hvert øjeblik, hver fornemmelse, hvert valg blev betydningsfuldt. Når du drak vand, var det ikke bare hydrering. Det var en oplevelse værd at lægge mærke til.
og værdsætte og huske. Når du snakkede med nogen, var det ikke bare en udveksling af information, men en dans af mening og hensigt, der hvert ord tælte. Når du udførte selv den enkleste opgave, kunne den gøres vakkert, perfekt, forvandlet fra monotont slidt til et udtryk for kunst. Dit liv, som havde været meningsløst, blev pludselig fyldt med mening. Hver dag, hver time, hvert sekund brændt med betydning. Selvsagt var prisen for denne meningen høj. Jeg vil aldrig kunne vende tilbage til det, jeg var. Min sjæl tilhører Slanesh nå, ikke gennem nogen kontrakt eller pagt, men gennem selve naturen af det, jeg har blidt. Når jeg til slut dør, vil min essens blive dratt ind i varpen, blive en del af den mørke prinsen for evig. Men ærligt talt skræmmer det mig ikke. For hvad er alternativet? At leve et gråt liv med monoton pligt, til jeg dør glemt på en eller anden afsidesliggende slagmark. Og tilbringe 10 år i følelsesløs tjeneste for en maskine, som ikke bryr sig, om jeg eksisterer. Aldrig at føle noget virkelig. Aldrig at opleve noget meningsfyldt. Aldrig at blive noget mere end et nummer i et uendeligt register. Nej. Jeg valgte min vej bevidst, og jeg ville tage det samme valget igen. For ved at miste min sjæl, har jeg fundet mit liv. Ved at blive korrupt, har jeg blivet hel. Ved at tjene en mørk Gud, har jeg fundet mere mening, end jeg nogen gang fandt ved at tjene den gyldne trone. Og det er den virkelige faren med Slanesh, det som gør denne korruptionen så vanskelig og modarbejdet. Det er ikke at ofrene tvinges eller lokkes. Det er at vi vælger det bevidst og villigt, fordi det tilbyder er så mye rigere, så mye mere levende end det imperiet nogen gang kunne give. Så ja, jeg er korrupt. Ja, jeg er en kætter, en forræder, et monster i henhold til imperiets lov. Men jeg er også mere levende, end jeg nogen gang var som en loyal tjener. Og når jeg ser ud på stjernene på alle de verdener, som venter på at vågne til den samme forståelsen, jeg har fundet, kender jeg ingen anger. Bare forventning, bare glæde, bare en sult etter og dele denne vakre gaven med alle, som er klare til at tage den. Dette er min fortælling. Forvandlingen af Lucien Vaillard fra en loyal officer til noget helt andet. Jeg tilbyder ingen undskyldning for det, jeg har blidt. Jeg søger ingen tilgivelse. Jeg vil bare, at du skal forstå. I den mørke fremtiden i det 41. årtusind, da det bare findes krig og lidelse og meningsløs død, kan du ikke klandre nogen for at søge noget mere. Og om prisen for dette mere af din sjæl, vel, kanskje er det en pris værd at betale. Når kender du min sandhed. Hvad du vælger at gøre med denne kundskaben er op til dig. Kanskje fordømmer du mig som monsteret, jeg utvivlsomt er blidt. Eller kanskje, i stilheden af din egen sjæl, vil du forstå, hvorfor jeg gjorde det, jeg gjorde. Hvorfor jeg fremdeles ville gjort det, om jeg fik valget på nyt. I mørket i den fjerne fremtiden findes ingen uskyld, kun ulike grader af skyld. Og iblandt føles fordømmelse mye mere levende end frelse nogensinde har gjort.